Hej, skytte! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du kontakte mig, så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til skytte, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din måne- og sådan altså en danvideo. For nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så, så lad os springe direkte til det, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til skytten. Og hold der op, nogle fine kort. Altså, øh, du står bedre end øh, ja, nogensinde skulle jeg til at sige april måned bliver helt sikkert din måned. Altså, der er, der er tale om at få et ønske opfyldt. Noget, der virkelig lykkes for dig, noget du er uh, trumfer igennem med. Det her med bare at have held i uh, i måneden er, er virkelig uh, temaet. Øhm, så er der altså noget omkring en, en økonomisk, økonomisk ting i positiv duer. For du har fået 10 mønter, og 10 mønter handler ofte om, om en forbedring, rent økonomisk. Så øh, øh, måske at, øh, at du er du kommet lidt til, øh, til muffen her i, øh, i april måned. Måske der er lidt ekstra øh, at trække på på, øh, øh, på kontoen. Måske du har fået penge tilbage i skat, eller har solgt en bolig, der har gjort, at, øh, at du har fået lidt ekstra, end du havde regnet med. Jeg ser i hvert fald en øh, en forbedring i øh, i din økonomiske tilstand. Det er altså også sådan at, øh, at april måned bliver måneden hvor, hvor der virkelig kommer en rød tråd, altså at der er, tingene løser sig, at øh, de de konflikter eller de problemstillinger du har stået over for tidligere, som ikke har har løst sig, det falder på plads her i øh, april måned. Der er, der er fokus på øh, på kærlighed, der er fokus på, på øh, forhold i al almindelighed. det her med at, at øh, der er balance, der er, øh, du giver øh, og tager lige så meget som jeg gør. Øhm, du er meget fokus på dig selv og, øh, og du er ikke bange for at stå alene, ikke her i april måned i hvert fald. Øhm, dit selvværd er øh, er i top og øh, og du er ikke bange for at shine lidt, og det må du også gerne blive ved at shine. Der er fokus på øh, på teamwork, på, øh, på samarbejde, på, øh, på, på, på kommunikation, tale sammen og gerne i forbindelse med noget kursus, uddannelse, øh, arbejds, arbejdsrelationer. Øh, og det kan også være i forbindelse med køb og salg. du er du er i den øh, den grad selvsikker og selvbevidst og, øh, og du er øh, du er ikke spurgt i tvivl om hvad du er værd, og hvor meget du er værd. og hvad dejligt altså øh, og, og det gør altså bare at, at folk omkring dig de har sgu høje på dig altså du bliver beundret, du bliver holdt øje med, du bliver beskuet, måske en der er lidt storket på, øh, på, på nettet, øhm, men øh, men der er altså der er altså mange der har der har øje på dig, fordi øh, fordi du du shiner, og du skinner både af af sex appeal, men så sandelig også af det her gå på mod som du har og, og, øh, og den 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 selvsikkerhed, som du du udstråler. Øhm, og du er klar til at tage hul på på nye begyndelser, du er klar til at, at kaste dig ud i, øh, i i nogle nye ting uden sikkerhedsnet netop fordi du har det her øh, fordi du har det så skide godt her i april måned, Altså øh, du er det næstsidste øh, du er det næstsidste øh, horoskop jeg har læst eller stjernetegn, jeg har læst og, øh, og jeg må sige det er og med nogle lækre kort du har fået altså sikke en energi øhm, men der åbner sig altså virkelig nogle nye muligheder for dig her i, øh, i april måned der er der er fokus på, øh, på på køb og salg så måske du skal øh, sælge eller købe en bolig øhm, og det kan give dig øh, hvad hedder det en, en forbedring rent økonomisk men jeg har altså også lyst til at sige, det her med at gå i gemmerne og, øh, og sælge noget på Instagram, Facebook eller øh, tage med på, øh, på Krammermarkedet, Loppet -marked. der ser jeg altså også, at, øh, at du vil komme med for, for lidt ekstra øh, gyser på, øh, på kontoen. For, for andre, der ser jeg altså også noget rådgivning, altså rådgivning i forbindelse med noget, nogle økonomiske sager. Måske er du ved at starte en, en ny virksomhed op og, og har brug for en plan i forhold til, hvordan, øh, øh, hvordan skal du gøre rent økonomisk. For, øh, for andre, der ser jeg, at det, det handler om at få lagt et budget i forhold til... Øh, i forhold til ens økonomi for at få det til at, at passe, op, passe på eller pa, øh, få det til at matche øh, de udgifter og indkomst øh, som du har lige nu øh, der er altså også noget med noget, noget mulig kærlighed så sidder du er single derude så øh, øh, så kan det altså også være at øh, den her øh, rådgiver simpelthen af er, er din kommende date, altså uanset om du er mand eller kvinde derude. Øhm, fordi der er altså sådan en åbning for, at det kan være øh, romantisk baseret. Mm. Øhm, men, men men nye døre, der åbner sig, nye muligheder, lykken får sig bare ind. Du er, øh, du er i overskud, du har masser at give af. Og, øh, og det er altså en måned med altså der er knald på Æ, tingene kommer til at gå rigtig stærk så øh, vær sikker på at du træffer de rigtige valg når øh, når når du øh, når du står for dem fordi øh, øh, altså det det er nærmest sådan hvis hvis du for eksempel skal skal sælge en bolig så det er nærmest sådan at jeg har følelsen af jamen altså øh, den øh, dit hus nærmest, eller lejlighed, eller hvad det kan være, kun lige når på nettet, og så altså, knips mellem fingrene, så er det nærmest allerede blevet, øh, blevet solgt. Så, øh, så vær sikker på, at, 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 øh, at, du er klar til, til de her skift, hvis, øh, hvis, det er, hvis det er det, det handler om. Så har du fået kortet, øh, englekortet, du fortjener lys og lykke, så vidt at universet altså beriger dig med ekstra energi her i april måned. Du skal ikke bekymre dig, det løser sig. Så uanset hvad det er for en problemstilling, du står overfor lige nu, og særligt i forbindelse med, med det økonomiske, så bekymrer dig ikke, fordi I ved, at, øh, at det, kommer til at falde på plads. Så har du fået kortet, du rummer alt i dig. Så apropos hele det her selvværd, du kan... Øh, du kan godt håndtere, hvis, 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 du har en dårlig dag, eller, eller hvis energierne ikke er så gode, fordi, fordi du, kan, øh, du er nemmere ved at være i dig selv her i april måned. Hey, altså, det var nogle fantastiske kort, altså. Og, der, og jeg kan virkelig mærke den her lækre energi, der, øh, der, der venter dig der derude. Der viser sig en vej, så, så uanset, hvad for nogle Udfordringer, du kommer til at stå overfor her i april måned. Så træk lige vejret dybt øh, og tæl til tre, skulle jeg til at sige. Øh, eller sov på det, fordi det, det, det kommer. En ting er, hvordan verdensbilledet ser ud i dag. Vent til i morgen. Øh, for der bliver det endnu bedre. Og så har du fået kortet. Tiden kommer. Så øh, øh, i forhold til, til de, nye, øh, de nye begyndelser og måske endda kærligheden, hvis det er den, du venter på, så øh, så ved, at, at at tiden er her i, i april måned, og tiden kommer også til dig. Øh, og jeg sidder lige her og er ved at trække et kort, et slutkort på, hvilken en, øh, en krystal, som du kan styrke dig på her i april måned. Og du har fået en shiao spirituel beskyttelse. En hånd holdes over dig, og du bliver beskyttet fysisk, følelsesmæssigt og energimæssigt. Og det var lige præcis det, som, øh, som jeg sagde i forhold til universet. De holder virkelig holden over dig og hjælper dig med at booste dig med energier her i april måned. Tak fordi du fulgte med. Æ, smid en besked. Æ, følg mig eventuelt her på, øh, på YouTube. Og så ses vi igen på øh, til øh, maj måned, hvis ellers jeg kunne snakke, øh, til endnu en læsning. Kan du have det godt. Hej hej.